Du kender det garanteret. Du får en talebesked, du lytter til den, og du tænker, jep, den svarer jeg lige på om lidt, og så, puff, så er den fuldstændig forsvundet ud af dit hoved. Eller måske er det dig, der sidder og venter på det svar, der bare aldrig kommer. Det er mega frustrerende. Men bare rolig, det er sandsynligvis ikke dig, der er gal med. Videnskaben har faktisk en rigtig, rigtig god forklaring. Så lad os dykke ned i det. Hvorfor er det lige præcis talebeskeder, der er så nemme at glemme? Altså, hvad er det, der sker oppe i vores hjerner, som får os til at droppe noget, vi egentlig havde tænkt os at gøre? Jamen, det helt korte svar, det er ikke fordi, du er et dårligt menneske eller specielt glemsom. Nej, problemet er i virkeligheden et grundlæggende mismatch mellem, hvordan en talebesked fungerer, og hvordan din hjerne er skruet sammen til at huske ting. Okay, lad os så folde det her lille mysterium ud. For at forstå, hvorfor det svar forsvinder, skal vi kigge på 3 ting. Først, hvordan vores hjerne bruger verden omkring os, som en slags, en ekstra hukommelse. Bagefter, hvorfor vi overhovedet udsætter eksamenstrøften. Og så til sidst, en ret vild illusion, som vores egen hjerne spiller os et pus med. Okay, det allerførste, vi skal have på plads, er en helt fundamental ting ved vores hjerne. Den er grundlæggende doven. Den er simpelthen designet til at spare på energien, og en af de smarteste måder, den gør det på, det er ved at bruge vores omgivelser som en slags ekstern harddisk. Fænomenet her har et lidt fancy navn. Kognitiv offloading. Tænk på en indkøbsseddel, en alarm i din kalender eller en god gammeldags post-it på køleskabet. I stedet for at bruge en masse mental energi på at huske noget, så lægger vi en påmindelse ud i verden, som kan prikke til os senere. Og i dag, der er vores telefoner jo blevet den absolut vigtigste del af den her eksterne hukommelse. Og her ser vi simpelthen kernen i problemet. En tekstbesked efterlader jo et permanent visuelt spor. Den lille notifikation, eller den besked, der ikke er læst endnu, fungerer som en digital post-it. Men en talebesked, i det sekund, du har lyttet til den, så forsvinder det visuelle spor. Den bliver markeret som læst, og vupti, så er hjernens påmindelse fuldstændig væk. Og det her problem, det rammer altså en helt specifik del af vores hukommelse. Den, som forskerne kalder den prospektiv hukommelse. Det er ikke hukommelsen for, hvad du lavede i går, men derimod hukommelsen for, hvad du skal huske at gøre i fremtiden. Ligesom, husk nu lige at svare på den der besked. Så det hele koger ned til, og det viser solid forskning, er, at vores evne til at huske de her fremtidige opgaver er dybt afhængig af eksterne påmindelser, eller cues, som man kalder dem. En ulæst tekst er jo et perfekt visuelt cue, men en afspillet talebesked, for hjernen er det som et rent bord, bogstaveligt talt, ude af øje, ude af sind. Men vent, for der er et lag mere i det her. Problemet starter faktisk ofte, inden vi overhovedet har lyttet. Fordi en talebesked er simpelthen bare mere besværlig at gå til. Altså, tænk lige over det. For at lytte ordentligt til en talebesked, skal du typisk finde et roligt sted. Du skal afsætte tid til at give den din fulde opmærksomhed i måske et helt minut, og hvis der er vigtige detaljer, skal du måske lytte til den igen. Det er faktisk en ret stor mental indsats, man skal yde. Og hvad er så kontrasten? Jamen, det er jo en tekstbesked. Den kan du skimme på 2 sekunder, hvor som helst, når som helst, uden at forstyrre nogen. Besværet er minimalt. Du fanger lynhurtigt pointen og kan vurdere, om du skal svare nu eller senere. Og konsekvensen af det her, den er ret klar. Forskning viser, at opgaver, der er besværlige at komme i gang med, de bliver udskudt meget oftere. Og hvad sker der så med en opgave, der er blevet udskudt, og som samtidig ikke har en visuel påmindelse? Den har en kæmpestor risiko for at blive glemt for altid. Okay, her kommer så den sidste, og måske mest fascinerende brik i hele puslespillet. Det er en psykologisk fælde, som vi alle sammen ryger i. En lille, snedig illusion, som vores hjerne skaber for os selv. Nu skal du høre, for det her er virkelig smart. Det handler om, hvordan vi føler, vi husker. Når du har hørt en talebesked, så føles informationen meget mere levende og bearbejdet i hjernen, end hvis du bare hurtigt havde skimmet en tekst. Og det giver en falsk selvtillid. En illusion, hvor du tænker, det her, det husker jeg helt sikkert. Men den her følelse, den er desværre utrolig flygtig. For illusionen bliver ikke bakket op af en fysisk påmindelse, som den ulæste tekst jo er. Så i det sekund, din opmærksomhed skifter til noget helt andet, så fordamper informationen simpelthen bare. Okay, lad os så samle alle trådene. Vi har den eksterne hukommelse, vi har besværet ved at lytte, og vi har hjernens egen lille hukommelsesillusion. Så hvad er dommen egentlig? Tekst eller tale? Som vi kan se her, så peger alt altså i en retning. Risikoen for at glemme at svare på en tekstbesked er ret lav, for den er jo sin egen påmindelse. Men risikoen for at glemme at svare på en talebesked er markant højere,
Særligt hvis du ikke svarer med det samme, og især hvis du lytter til den, mens du er på farten og har travlt. Og bare lige for en god ordens skyld, der findes ikke et stort, forkromeret studie, der kun har testet talebeskeder mod tekstbeskeder. Men konklusionen her er altså ikke bare gætværk. Den er bygget på årtiders solid forskning i, hvordan vores hukommelse, vores opmærksomhed og vores hjerne generelt fungerer. Vi samler bare brikkerne for nogle puslespil, vi kender rigtig godt i forvejen. Så næste gang du glemmer at svare på en talebesked, eller selv sender en og bliver lidt utålmodig, så prøv at huske på det her. Det handler ikke om dårlig vilje, det handler om hjernens design. Spørgsmålet er så bare, nu hvor du kender videnskaben bag, kommer du så til at ændre den måde, du selv sender beskeder på?